ja, 3, 4, 5. Det er det der. Ret meget. Det er kun den halv meter bag. Det øje. Det var fandme også mærkeligt på en hund. Nå, hvad så? Den drømmer det bedste, den kan. Jamen det ved jeg ikke, det her det er åbent plads, så det ved vi slet ikke. Det er kælder, hvor. Ja, det var godt tro. Har han været over på den ene side? Ja, han har været over helt det. Det er fint. Nå, jeg synes det er den så. Dernede. Det er også faktisk, man står efter i armen der, han kan. Jeg kan godt få hunden der. Han er med at svømme silden. Jeg var ellers slet at få øje på. Ja. Mange skal der op. Mere inden vi går over i vinder. Jamen, der var du ikke fedt til 16, hvis vi starter her. Jo. Okay. Der er det kun det hele. Nej. Men det er sådan en fordel. Ja. Så man er fri for det. Ja. Det var en vild fejl. Førerfejl. Nå, så den der står der, den er så ved at begynde. Men det er fisker. Det er fisker. Nå, det er Det er nogle fisker. fisker. Det er nogle fisker. Nå, det er fisk, det kan jeg da godt se nu. Nej, det gør det så heller ikke. Eller er det gammelt også, den siger.